Hey, er smidende? De er på Rose. Okay. Hvad fanden er det dig, mand? Jeg stod og ventede på dig nede på bordellet. Stod nede hos Kurt og ventede på dig? Jeg gad ikke være der med. Jeg snakkede med pigerne. Hvad fanden sker der for dig? De der luder, så du ikke kunne få den op og stå. Eller fuck dig, mand. Kan du se en pil? Jeg har fundet til smiden. Ved ind det. Prøv lige at få den her op. Ej, den er større end din pik. Åben porten, sagde jeg. Skulle vi en Ferrari der? Hvad fanden har du tænkt, at vi skulle bruge den til? Vi maler den blå, og så laver vi cykler af den. Hvad snakker du om? Det er godt. Men den er vel allerede eftersøgt. Er det rigtigt? Fuck, men hvad gør vi så? Hvad er du ikke klar over, sådan en er chippet? Hvad, er der ikke nogen, der gider at tjene penge herinde, eller hvad? Er det ikke meget godt, jeg er kommet, tror du? Det må sgu være godt, du. Går du ikke ind og henter smed? Se nu at få den kørt ud, ikke? Inden han kommer tilbage. Hvad er det? Slap nu af, man. Gå ind og ring til ham. Det mener du? Sig mig, samler du på ar, eller hvad? Se at få den der port lukket. Du er helt væk, mand. Er du klar, hvor svært den er yder med mig tungt, mand? Har du ringet? Han kommer. Hvad siger han? Kommer nu? Ja, ja. Jeg håber fandme, du ved, hvad du er gang i. Hvor kæft, jeg er for fed, mand. Hey, Valdemar. Kan du huske mig? Tonny. Vi er samme far. Lukker du lige med røde øjne, eller? Jeg kan se, at kommer farme lidt. Nej, tag det lige om. Ja, kom, skal jeg. Så spørg, at vi falder op på trapper. Kom. Jeg har noget til at lave. Hvad? Hvad så? Dit store fuckhoved, mand. Slap af. Hvad fanden tænker du på? Hvad? Få den bil ud, og det er en vis fart. Slap nu af, ikke hører dig. Tror du, Panser skal finde den her? Vi kan prøve sgu da bare på, mand. Prøve bare. Hvordan er det, der sådan en pik hoved, hva'? Man stiller sgu da ikke en Ferrari ud, der har bestilling på den. Det er jo bare en gave, mand. Jeg har ikke noget med det at gøre. Er du sikker? Helt sikker. Jeg er lige kommet. Få den vogn ud. Nu. Det er bare en gave, mand.